Det er så en lille video over praksis. Vi går ind i venteværelset. Vi har en skærmterminal, som modtager patienter. Vi har et sekretariat, hvor der sidder en sekretær eller sygeplejersker og tager imod. Der er udsigten ned i vores gang. Jeg går lige om, så man kan se vores steder, hvor vi sidder om morgenen. Det er ude i sekretariatet. Der plejer vi at drikke en kop kaffe og sidde herhenne eller nede. Jeg går tilbage og går ind på vores laboratorium og skal vist lige tænde lyset herinde. Der kommer lidt lys. Og der laver vi de almindelige blodprøver og sendeprøver, EKG, apparat, lungefunktion. Jeg går videre, og vi tager lige et lille kig ind til Stephanie, som sidder og arbejder stadigvæk. Hun sidder der i sit rum. Hun arbejder hele tiden. Ja, det er jo godt nok. Så er der et rum, som vi er ved at gå klar til en uddannelseslæge i øjeblikket. Vi fortsætter over på den anden side, eller ned ad gangen over på den anden side, hvor der så er et rum til en sygeplejerske. Og det har tidligere været en læge, men der er også plads til ekstra laboratorieting herinde. Lidt undersøgelse. Vi går videre ind på mit kontor, hvor jeg sidder, og et undersøgelsesrum, som ligger herinde bagved. Og der er, hvad der skal til. Så har vi til allersidst en dør, der skal åbnes, og vores konferencerum, hvor der også er mulighed for, at en læge kan sidde og arbejde, eller en sygeplejerske. Der er selvfølgelig et toilet hernede, og der er vores køkken. Og du får lige et lille vy op ad gangen igen mod friheden, døren ud af. Slut.